Dette her er køkkenet. Dejligt, hyggeligt. Så kan man gå ud her, hvor at der er et grill area, hvor man kan grille og hygge alt muligt andet. Lige nu har vi lidt vådt. Og så kan man gå ud her. Der har de så en gård, og der er pool deroppe, og plantage og alt muligt andet. Meget lækkert. Her er hovedindgang, hvor man går ind. Den har jeg set. Det er meget dejligt. Så er et område her. Vejret har været fantastisk, men lige nu regner det. Så er der stue. Og jeg sætter i tennis. Så er der masser af soveområder. Herinde er der et område. Det tror jeg er... Der er badeværelser over den ene. Og så er der her, der sover Sandvingård, kan jeg se. Og herinde, der sover Kjell. Så de har deres eget. Så går man op ad trappen. Så kommer man op til en lille rap, hvor der er et lille sted, hvor man har et lille kontor, hvor man kan sidde og hygge med en dejlig udsigt. Det var over Silja. Og så har man Lars' soveværelse. Og han sover inde med pejs og det hele. Og igen dejlig udsigt til poolområdet. Så er der plantage over det hele, så der er citroner, appelsiner, avocado, alt muligt andet. Herinde der hører ikke jeg til, så endnu et dejligt badeværelse med det hele. Og så når jeg rører sengen, så rører Biggen sengen. Men her ligger vi og griner hver aften over det mest åndssvage ting. Biggen roder ret meget. Det må man give ham. Ja, sådan det.